Jeg ser det ikke så meget som vores værk, at det er blevet en succes så meget. Jeg tror, det er, at det vi gør, kan vi godt lide. Og derfor går vi konstant en ekstra mil for det, uden at vi synes, det er ekstra arbejde. Når man gør det, så tror jeg, det smitter af på dem, der dukker op. Og rigtig mange har været søde til at give en hånd med. De er klar over, at der ikke bliver tjent en krone på det her, lige nu i hvert fald. Men for dem bliver det lige så meget et vigtigt sted, som det er blevet for os selv. Noget af det store for os er jo også, at vi ser, at der bliver knyttet venskaber, som ikke bare er mellem Julian og mig, og Julian og andre, eller Julian og mig, men at der knyttes venskaber udenom os, nede i arkaden. Det tror jeg i sig selv også er en meget, meget vigtig ting, hvis du kan skabe noget, hvor andre møder hinanden, uden din personlighed længere behøver at være sådan, den introducerende personlighed, den der ligesom hjælper det på vej længere. Nu styrer det sig selv, det har fået sit eget liv. Og vi prøver bare at fortsætte med at gøre det større. Der var en på et tidspunkt, han sad næsten lidt på knæ og grinede med lidt tår i øjnene, fordi det var sådan en, altså normalt ville jeg have nogle fordomme, og det har fuldstændig brudt ned, efter jeg mødte ham. For han kom så ned i arkaden og sagde, at det havde han aldrig, det havde han ikke råd til som lille, og hvis han, altså, og nu hvor han var blevet voksen, nu kan han jo spille, og nu kan han jo opleve det, og være en del af det. Det, som han ligesom var frarådet på grund af sin barndom, og de kår, han kom fra. Og nu kunne han pludselig være med. Og vi er jo lige så meget drenge, som vi var dengang, når vi står der, altså nogle gange. Ja. Det har været en fantastisk oplevelse, og det har inspireret mig til dem, som stadigvæk den dag i dag ikke kan være med til visse aktiviteter. Det kan også være på grund af handicap, et eller andet, men ikke kan være med. Der kan det her spilmedie, og så især arkade, som er konkurrencemedie, være med til at hjælpe dem, tror jeg.